Hvad så allesammen, og velkommen tilbage til endnu en ny video her på min kanal. Det der simpelthen skal ske i dag, det er at jeg vil optage en lille video her, hvor jeg laver et lille service halløj på min scooter, hvor jeg viser sådan hvordan man, eller hvordan jeg vasker den. Og simpelthen også hvordan man sådan fylder olie på til sådan, jeg er nybegynderagtig, eller hvad man siger til jer der sådan er ved at forberede jer til at I skal have kørekort og til at have scooter. Så ja, jeg tænker jeg vil lave sådan en lille video her lige for sådan at vise jer hvordan man gør de forskellige ting. Jeg skal også ned og tanke min scooter, fordi den har virkelig ikke mere benzin på, den står sådan og blinker, fordi den bare skal have benzin. Men jeg gad ikke lige at tanke den, fordi jeg tænkte sådan, at det ville jeg lige gøre til den her video her. Så ja, jeg tænker egentlig bare, at det første vi gør, det er lige at komme ud og smide en masse vand henover scooteren. Den er sindssygt beskidt. Og så skal vi have noget vand og noget sølvfur og sådan noget i en spand, og så skal den ellers bare fylde op med vand, og så kører vi den lige henover. Så vasker vi den igen. Så kører vi ned og tanker, og så fylder vi noget olie på og sådan noget der. Så ja, der er masser at lave nu her, og så har jeg også lige noget, jeg prøver at sprøjte på dækkene efter, når jeg er færdig, fordi at det giver lige sådan. Der ligger sådan en lag ovenpå, men det kan lige komme til senere. Jeg tænker bare lige hurtigt, at jeg vil tage scooteren ud, og så skal vi tage i gang med at vaske den. Der har vi så møgdyret, og I kan se, den er bare sindssygt beskidt lige her. Og på udstødningen af hele lortet, så vi skal egentlig bare tage den vasket og køre den lige lidt længere ud, så vi ikke ligger det hele godt her. Og vi har lige taget de fede sko på i dag, min fars træsko her, for jeg magter ikke lige at tage den på. Men vi skal bruge den her spand her lige lidt senere. Vi kan se, at det ligger noget sand, det vi lige skal ud. Men først så skal vi lige bruge den her. Og så skal vi bruge den her til at sætte på her, som vi trækker ud her. Så kører vi lige lidt længere ud. Så det gør jeg lige hurtigt. Så blev den sat på, så nu hopper vi ud, jeg skifter lige vinkel, og så skal vi tage i gang med at skylle den over med noget vand. Vi skal lige huske at tænde på vandet. Bare fyr los her. Jeg fyrer lige timelap. Så skal vi til at fylde en spand op med noget vand og noget sæbe, så vi hopper lige hurtigt indenfor igen. Der har jeg lige nogle forskellige produkter her, jeg skal til at bruge. Jeg har sådan noget her, det er sådan noget fælgerens. Det er sådan noget der, man lige fyrer på, og så skal det lige sidde på. Og så skal det lige sidde på fælgen i lidt tid. Den er så lige låst. Det skal man egentlig gøre sådan, inden man vasker den. Men jeg skyller den bare lige over med vandslangen bagefter. Det gør vi også lige på den anden side. Når vi så lige har lavet det sidde og tørre lidt, så skyller vi det af med vandslangen, og så skal vi have sådan noget her henover. Det er sådan noget, man prøver på selve dækket, før der prøver det på fælgen, så nu skal vi have det ud på dækket herude. Og så skal man lige, når man har sprøjtet det her ud på selve dækket der, så skal du lige køre det rundt med en klud, og så skal du bare lade det tørre, og det skal bare blive siddende på, fordi så danner det sådan en lille lag.
så det ikke bliver så beskidt, så det er nemmere at få af. Så nu laver jeg det bare lige toilet, og så er vi altså lige lidt. Så er det tid til at få det vasket. Efter du så lige har vasket fælgerenset der af, så tager du lige og venter lidt, så din dæk lige kan nå at tørre en lille smule, for jeg tror ikke, det hjælper så meget. Så vi venter lige til, de er tørret en lille smule, og så begynder vi at flække sådan noget her på. Så har lige stået tørt lidt, så nu skal vi til at bruge det her. Og så tager du ellers bare en gammel klud og begynder at knide ud på dækket. Nu her, der skal vi til at fylde noget olie på, og det er bare ganske almindelig totaktolie. Jeg har sådan noget her nede fra, som jeg har købt nede til Hansen til sådan en tilbud, hvor man kan få 3 for 200. Det er egentlig ganske fint, så det skal vi ellers bare lige fylde på. Og det gør man jo så i den her. Så er den sgu simpelthen tom. Så må jeg lige ned og få købt noget nyt en dag, for jeg har sgu ikke lige mere end det her. Det er lidt noget travlt snowy, men jeg har selvfølgelig haft det i rimelig lang tid. Men den blev så ikke lige helt fyldt op, den her olietank, så jeg må lige se at få købt mig noget mere. Men nu skal vi tage ned og have tanket den, fordi der er ikke sådan vanvittigt meget benzin på tilbage. Så der kører jeg lige ned og tanker nu her. Okay, så nu her der kører jeg lige ned og tanker min scooter, og så tror jeg lige, vi kører til Hansen og kører noget mere olie, fordi det er vandet, når løb tør for olie, fordi der kan være et cylinder, der går stykker. Så ja, jeg skifter lige om til GoPro, fordi det, jeg gider ikke lige have det her kamera med, det er sådan rimelig stort. Jeg skal bare lige være, at jeg lige hurtigt kan have med. Så ja, jeg tænker lige bare lige, vi ser ned på tankstationen. Ja.
så har jeg simpelthen lige været nede og tanke og få købt noget nyt olie, som I kunne se. Og ja, jeg har egentlig ikke så meget mere for den her video. I må meget gerne lige smide et like på videoen, hvis I vil have nogle flere sådan her videoer, og vise jer, hvordan jeg lige sådan holder min scooter ved lige. Og ellers så skriv i kommentaren, hvad I godt kunne lide den her video, og hvis I kunne bruge den til noget. Og jeg håber, at I alle sammen nyder ferien derude, fordi at, det gør jeg i hvert fald. Det er mega lækkert. Men ja, jeg tænker bare, at vi ses i min næste video. Hej hej.